Og velkommen til kulturminister Marianne Jelved. Jeg er lige ved at sige velkommen tilbage, for du er en trofast gæst i forhold og en trofast person i forhold til bibliotekerne. Og det virker jo ikke som særlig lang tid siden, at vi uddelte biblioteksforeningens pris til dig, netop for den indsats, du gør over for bibliotekerne. Det er vi rigtig, rigtig glade for. Og jeg tror, der også er mange af os, der skal i næste uge ud og uddele bøger. Det glæder vi os også til. Og det er jo også på dit initiativ. I mellemtiden har du så også fortsat det her arbejde og indstiftet en formidlingspris. Det skete sandelig også på et møde, delvis initieret af Danmarks Biblioteksforening, nemlig på Mors, på kulturmødet, hvor du sagde, jeg får en god idé. Og så sker det. Tak fordi, at du er sådan en god støtte og har så meget opmærksomhed på det her område. Og vi glæder os til at høre, hvad det er for nogle ord vi, omkring biblioteker og læselyst, som vi skal høre fra dig også denne gang. Velkommen, Marianne. Ja, tusind tak for invitationen, og jeg kan betro jer, at jeres meget, meget flotte statue eller figur står hjemme i vores vindue lige det hjørne, hvor jeg sidder og læser altid. Og der er mange små børnefingre, som kan lide at lige røre ved den, og det kan den jo godt tåle, så det er fint. Jeg bliver nødt til at starte med noget, der er lidt kedeligt, og som ikke står i min egentlige tale, men det har jeg fået besked om, at jeg skal sige. Og det er sådan set vigtigt. Vi har jo lige netop nu fået en rapport fra det udvalg, hvor I selv har været deltaget i, om biblioteksafgifter, der indeholder en række anbefalinger om at ændre den ordning, vi kender i dag. Og den bliver jo sendt i høring nu, og derfor synes jeg, at det er på sin plads, jeg lige kort siger et par bemærkninger om den. Rapporten er jo udarbejdet i et udvalg, og rapporten anbefaler udvalget, at e-bøger og netlydbøger og digital musik inkluderes i biblioteksafgiftsordningen. Og på den måde vil forfattere og komponister, der stiller værker til rådighed, digitalt blive tilgodeset. Rapporten er sendt i høring, og den kan findes på vores hjemmeside. Og jeg kan sige, som en, der har fulgt slagets gang i udvalget, hvis man kan kalde det, at der har været rigtig, rigtig mange svære dilemmaer og svære spørgsmål at skulle tage stilling til. Og det viser sig jo, at der ikke er nogen andre steder i verden, man har fundet på at tage fat på det her tema, i hvert fald ikke i så målrettet udvalgsarbejde, som vi har gjort her. Og derfor har vi jo været dem, der måtte tage de første spadestik. Og når høringen er tilendebragt, så ser vi på den og ser, hvordan vi ser på det der, og så skal den jo i EU-behandling. Så der kan godt gå tid, inden den bliver færdigbehandlet. Så det var dagens alvorlige bemærkning. Ellers så vil jeg begynde med at give en stor advarsel. Ja, sådan for milden lidt, så har jeg skrevet early warning, hedder det også på nu dansk. Eller så jeg sidder og tænker på, at man kunne finde et ord, ligesom man kan finde et ord, der er modsat respekt, nemlig disrespekt, kan man så finde et ord, der er modsat vision. Disvision. Ah, den går nok ikke. Der skal man nok være Benny Andersen for, den går igennem. Men når jeg tager på den måde, så er det fordi, at der rejser sig nogle gange nogle debatter, som giver en lidt rystende kuldegysninger. Et samfund uden biblioteker. Hvis nu alt materiale på bibliotekerne blev digitalt, var der så overhovedet grundlag for at have et hus, man kaldte bibliotek? Og hvad vil det være for et samfund? Der er nogen, der siger, at vi ikke har brug for bibliotekerne, fordi vi kan google os til al den viden, vi har brug for. Og for det andet, om lidt kan vi få alting digitalt. Det er jo en meget praktisk tilgang.
til et meget seriøst og voldsomt vigtigt spørgsmål. Men det, at vi kan google os til alting, det er jo i virkeligheden et udtryk for, at vi tror på alt det, vi kan google os til. Og som bekendt skal man jo ikke glemme, at Google er en privat virksomhed, der tjener styrtende med penge på vores brug af deres søgemaskine. Jeg ved, hvorfor de ikke punger noget ud til kulturen fra det, de tjener der. Men det må vi tage op i en anden sammenhæng. Jeg spørger lige Margrethe, om hun ikke kan tage det med. Ja, noget fordel skal vi da have, at hun går rundt i verden. Med hensyn til andet, med digitalisering af alle medier, det er jo en sædvanlig og tidstypisk fejlslutning. Nemlig, når fysiske aktiviteter eller fysiske materialer erstattes af digitale, så klarer borgerne sig selv. Og det er jo den fatale fejltagelse. Fordi hele meningen med biblioteket er faktisk formidlingen i blandt andet folkeoplysningens verden og kunstens og kulturens tjeneste. Det er jo ikke nok, vi har huset. Det er ikke nok, vi har materialerne. Vi kan jo ikke undvære bibliotekaren, der er i stand til at formidle det, som borgeren ikke vidste, at borgeren havde brug for. For hvor skal man vide det fra, som borger, der ikke er uddannet som bibliotekar? Så vil jeg citere den norske forfatter, Jon Bing. Han siger, at spørge, om vi har brug for biblioteker nu, hvor der er så meget information og viden tilgængelig andre steder, er som at spørge, om vi har brug for trafikkort, når der er så mange veje. Den er lidt svær. Skal man se det for sig, ikke? Tænk over den. Så jeg har fundet et tilsvarende citat et andet sted fra, nemlig fra en arkitekt, Louis Kahn. Og det kan være, at I har hørt mig sige det i nogle andre sammenhæng, men det er godt, så derfor repeterer jeg det gerne. Kunst udfylder ikke et behov. Kunst skaber et behov. Vi vidste ikke, at vi savnede Beethovens 5. symfoni, før Beethoven skabte det. Nu kan vi ikke leve uden den. Forestil jer et samfund, der ikke havde de fælles mødesteder, som bibliotekerne er en del af. Ingen biblioteker, ingen forsamlingshuse, ingen kulturhuse, ingen sportshaller, ingen spillesteder, ingen parker, ingen teatre. Det må man sige at være udtryk for den reneste form for rationalitet og nyttetænkning. Tænk, hvis man kun havde sin egen stue og sin egen iPad. Det ville godt nok være et fattigt samfund. Og det ville ikke mindst være et meget fattigt demokrati, og jeg vil faktisk stille spørgsmålstegn, om man overhovedet kunne kalde det demokrati. For hvor skulle vi kunne møde hinanden og udveksle spørgsmål og idéer? Hvor kan man udbrede sine synspunkter og blive udfordret på dem, og sammen finde en fælles mening med det, vi går rundt og gør sammen? Til det fælles bedste. For mig at se, er kulturinstitutionerne som bibliotekerne så fundamentale for vores samfund, at vi slet ikke kan forestille os et egentligt samfund uden. Der er en gammel talemåde, eller den er i hvert fald årtier gammel, der hedder et hver for sigfund, måske, men ikke et samfund. Men det betyder naturligvis ikke, at bibliotekerne ikke skal argumentere for deres eksistens. Selvfølgelig skal det, fordi vi er også nødt til hele tiden at formidle til alle mulige mennesker, alle mulige placeringer i vores samfund, hvad meningen med vores biblioteker er. Og de skal stå fast på deres mission og deres egen art, fordi de har en uafrystelig værdi for sig i sig selv. Prøv at høre, hvordan det lyder i munden på Kashif Ahmad, der var en af de pakistanske brødre, der stiftede Nationalpartiet sidste år. Og jeg citerer, og det er fra Information, 25. oktober sisste år. Avedøre Bibliotek har så stor betydning for mit liv, at jeg aldrig nogensinde ville kunne takke bibliotekaren nok. Jeg kalder dem for helte, for de var så meget andet end bibliotekarer. De motiverede, de opdragede og var med til at danne mig som menneske. Jeg er kommet på biblioteket lige så længe, jeg kan huske. Nogle gange for at spille ludo, andre gange for at læse bøger, høre musik eller bare være der. Det var der, verden åbnede sig for mig. Sådan en kan I godt have lagt sammen i lommen og den med. Bibliotekaren er helte. Jamen, det er den slags citater og oplevelser, der faktisk betyder rigtig meget, når man formidler, hvad biblioteker er.
og jeg samler på dem. Bibliotekaren er helte, så klart kan det siges, så fast med den bevidsthed, som Ahmed har fået ved at vokse op på et bibliotek. Derfor bekymrer det mig også, når bibliotekerne begynder at prøve at måle sig selv i forhold til nytteværdi og vækst for samfundet. Men det er jo ikke bare bibliotekerne, der gør. Det gør efterskolerne og folkehøjskolerne og mange andre instanser. I virkeligheden er det udtryk for en dybfølt bekymring for, hvor vi er på vej hen som samfund. Måske er det også udtryk for den tendens, som jeg selv synes er, bliver mere og mere synlig for mig selv i hvert fald, og jeg er jo en selv del af det, nemlig hvor svært det er som politiker i det daglige arbejde at kommunikere på en måde, der også sætter fortællinger og billeder på det, vi gør rundt, eller går rundt og gør som politikere, de beslutninger, vi træffer. Og for at være med at henvise til andre, så kan jeg henvise til mig selv og sige, i 90'erne, der gik jeg stolt rundt og talte om overskud på betalingsbalancen. Og jeg lovede mig selv, at jeg skulle kunne forklare på tv på 30 sekunder, hvad betalingsbalance var for noget. Det lykkedes aldrig. Jeg sagde også strukturreformer. Og jeg var mægtig stolt af, at jeg havde lært det ord. Jeg var bare folkeskolelærer. Og sådan kan man jo blive bundet op på noget. Men i virkeligheden skulle jeg have sagt, jeg vil lave om på vores måde at have samfund på, fordi jeg har opdaget, at det aller værste i denne verden, det er at være ledig år efter år efter år efter år, for jeg bliver mere og mere syg, jo længere jeg er ledig, og der er ikke nogen, der hjælper mig. Fordi jeg får jo bare min dagpenge ind af brevsprængen. Det er ikke et citat, jeg har for nogen, men det er en oplevelse, jeg har. Men det er jo rigtig svært at kommunikere på den måde i de medier, vi har i dag, fordi der handler det om hastighed og mange forskellige medier, og medier, der skal profilere sig selv i forhold til andre medier, og så videre. Det skriver en bog om, når jeg ikke er politiker længere. Jeg har rigtig mange eksempler på det. Og det betyder også, at vi er i en situation, hvor man kan sige, i agtage nogle tendenser, som jeg kalder det, at folkeopinionen vinder. Det skal jeg komme og lave et indlæg om en anden gang. Men det er jo blandt andet det, der sker på de sociale medier, som i stigende grad påvirker politikernes beslutninger. Og det, der er interessant i den her sammenhæng, det er jo, at når jeg taler om strukturreformer og overskud på betalingsbalancen, og andre taler om, at vi skal, nu skal finde et uskyldigt eksempel, at vi skal lade være med at sælge Dong. Fordi det er jo vores grønne verden, og hvad der nu kan være i den her. Og vi vil ikke have Goldman Sachs osv. Så er det to forskellige verdener. Det her, det er den rationelle, fagspecifikke, alvorlige grundlag for vores samfundsudvikling. Det andet, det er det følelsesmæssige træk i tiden, som gør, at rigtig mange mennesker bliver bekymrede over, hvad der sker, fordi de forstår det ikke. Der er ingen kobling imellem, der er ingen fortælling imellem, der bliver ikke sat billeder på. Og det er jo det, der er en udfordring. Og det er derfor, at biblioteker og folkehøjskoler og efterskoler og andre gerne vil dokumentere, at de spiller en økonomisk rolle for at tale til dem herovre. Og det er jo der, det kan begynde at blive farligt. For hvad nu, hvis man laver en analyse, som viser sig, at man ikke giver overskud? Så kan man selvfølgelig gemme den væk. Men min erfaring er sådan noget, det kan man ikke gemme væk, når det først er lavet. For der er mere end én, der har været involveret i det. Så derfor skal man tænke sig rigtig godt om. Tænketanken Fremtidens Biblioteker, nu skal jeg lige sådan drille lidt, estimerer effekten af lystlæsning og dermed bedre læsefærdigheder til en samfundsøkonomisk værdi på 2 milliarder kroner. Bare der ikke er en politiker, der begynder at regne ud, hvor meget bibliotekerne koster i dag, om det så kan betale sig. Nå, jeg laver lidt sjov med det, fordi at, jeg bare vil pege på en problemstilling, som jeg synes er aktuel, når man først får øje på den. Og derfor kunne man også forestille sig, at bibliotekerne bidrog til, at vi var gode til både at bruge det rationelle, fagspecifikke sprog, og koble det med det æstetiske, fortællende, der hvor fortællingerne er, og med det sprog, som gør, at vi kan tale om, hvad meningen med det hele er. Jeg vil godt advare imod at gå alt for voldsomt ind i nytteværdi
eller nyttelogikken for hele kulturverdenen. For det er rigtig meget, der ikke kan opfanges på et Excel-ark. Man risikerer faktisk, at der er nogen, der begynder at tage det alvorligt. Idrætten, de har jo sagt, de har jo lavet regnet ud, at al den frivillighed, der er i idrætten, giver, der er frivillighed for 17 milliarder kroner om året. 17 milliarder kroner. Ja, når jeg sagde, hvad skal jeg bruge det til? Skal jeg takke alle de frivillige for de bidrag, de giver? Hvor de kunne tjene penge i stedet for, så givet mig de 17 milliarder i skat? Eller hvad? Altså, kan I ikke godt se, det er lidt kompliceret? Samfundet er jo et fællesskab, hvor der skal være plads til os alle sammen, og hvor vi alle sammen skal føle os hjemme, og hvor alle har en demokratisk stemme. Vi går ind i fællesskaber, fra vi bliver født og til vi dør. Og det er helt centralt for mennesker, at de er deltager i et fællesskab. Det at høre til i andre menneskers liv, eller i en form for fællesskab, gør os synlige, og giver os en mulighed for at være med i et fællesskab og blive anerkendt som en, der har ret til at være med på lige fod med de andre i fællesskabet. Vores identitet og selvdannelse og selvopfattelse skabes i relationer med andre mennesker. Nu kommer jeg lige med en selvoplevet historie, for at I kan forstå, hvor vigtigt det her er for mig. For nogle måneder siden skulle jeg tale på Syddansk Universitets dimensionering af, jeg hedder ikke det, dimension, immatrikulering af deres journalistuddannede. Og de anser mig som deres godmoder, fordi jeg har initieret en gang for mange år siden, at der blev mere end én uddannelse af journalister, og det blev blandt andet på Syddansk Universitetscenter. Og det kan de stadigvæk huske, det er jeg sådan set imponeret af. Så jeg gør mig rigtig meget umage med at lave en god tale, og de ved, at jeg har travlt, jeg skal videre til et andet program, og jeg troede, at der skulle stille spørgsmål bagefter. Men jeg bliver ved klappet fint, og jeg går ud, fordi jeg bliver sådan nærmest ledt ud ret hurtigt, og så står jeg helt fortabt på døren og tænker, kan jeg vide, hvordan det her gik? Og så bliver jeg kørt videre til den næste, og så sidder jeg og tænker, ja, her der gik jeg hen ad den der linje, og jeg kom ikke tilbage igen. Det spøgte simpelthen i min baghoved i rigtig lang tid, i flere uger. Så var jeg så heldig, at jeg skulle optræde i TV2, desværre den lørdag, hvor der var begyndt terror i København, så jeg endte på et natklub med Jarl Friis Mikkelsen, hvor jeg ikke burde have været. I hvert fald ikke, hvis der var nogen, der havde sådan en, noget, man kunne fotografere med og sende ud i verden. For der var kulturministeren midt i al skyderiet i København på natklub. Og da jeg så fik det forelagt, så sagde jeg, det var jeg heller ikke, jeg var på arbejde. For det var en del af min kontrakt med CO2. Nå. Da jeg sidder der med Jarl Friis Mikkelsen, så bliver der en, der prikker mig på skulderen. Og jeg vender mig om, så siger hun, der sidder sådan en yngre dame, så siger hun, må jeg ikke tage en selfie med dig? Og da mit parti har givet lov til, at det er Obama og paven og Hjelved, der må lave selfies, så sagde jeg ja. Og da hun så har taget det, så siger hun, jeg var der på Syddansk Universitetscenter. Du havde en fremragende tale. Du var skarp lige til det, som vi havde gået snart og så videre. Hele mit liv ændrede sig. Det var alt det besvær med at skulle få natklub med Jarl Friis Mikkelsen. Min pointe er, at selv på en som mig, i den alder jeg har, med de erfaringer jeg har, og alt det jeg skulle håndtere igennem et langt liv, så betyder det der noget, at man får en respons, fordi man tolker sig selv igennem dem, der tolker en. Og det er bare en rigtig god bevidsthed at have med sig, når man omgås mennesker, og ved, at rigtig mange af de mennesker, man omgås, har deres problemer og deres ting at slås med. Men de kommer på bibliotekerne, fordi de søger efter noget. Og dybest set, så kommer de der jo, fordi de søger efter en mening. Og det er jo der, I som formidler har en fantastisk vigtig opgave. Og den kan overhovedet ikke gøres op i penge. Fordi man kan ikke placere det her på et Excel-ark. Og jeg plejer nogle gange at sige, at man kan jo spørge økonomiske minister, om de mener, at vi har brug for tre Yahya Hassaner i stedet for en.
Og så bede dem om at lave et Excel-ark, hvor de beskriver, hvordan de får fat i de tre næste år, så bruttonationalproduktet kan vokse. Ja, det skulle jeg ikke have sagt. Men det, der er vigtigt for det her, det er jo på forskellige måder at illustrere for jer, hvad fællesskab betyder, og hvor afgørende det er for vores liv, og for vores selvopfattelse, og dermed for vores måde at kunne agere som borger, medborger og menneske, og familiemenneske osv. At skabe fællesskaber, indgå i fællesskaber, at inkludere hinanden i fællesskaber, det sker ikke af sig selv. Det kræver en indsats, og en af støttepillerne i den indsats, og i den måde, vores samfund er indrettet på, og meningen med det, er jo netop bibliotekerne, som sammen med andre samfundsstøtter, som skolerne og foreningerne, også er det. Og I ved det her. Det er derfor, at jeg går åbne døre ind. Men det går ikke noget, at I får nogle flere billeder at tage med jer, når I er ude og argumenterer for de her mægtige, store, vigtige spørgsmål. Så det er ikke kun bibliotekarerne, I er ved øre, som yder den indsats. Det gør alle biblioteker og frivillige lektiehjælpere, som i årevis har hjulpet børn og unge. Og når bibliotekarerne besøger familier i udsatte boligområder med en pakke bøger og taler med forældrene om værdien af højtlæsning, så handler det grundlæggende om at hjælpe barnet godt i gang med sproget, det vigtigste redskab til at kunne indgå i livets fællesskaber, men også at hjælpe barnet og forældrene i gang med, at der findes en verden, som kan skabe fællesskaber og fælles oplevelser i den litterære verden. Indsatsen den fortsætter jo med blandt andet børnehavebibliotekarer, eller biblioteker, børnehavebiblioteker og senest også med kulturkuffert til mindre børn med udfordringer. En del af de kommuner, som har søgt bevillinger til kulturkufferter, har valgt at fokusere på børnene i 0. klasse. Og kufferten skal give børnene et fælles afsæt for deres skolestart, hvor sanser og oplevelser kommer før boglige færdigheder. Dermed får børnene jo også et bredere afsæt for indbyrdes accept og kammeratskab. Og det er altså de vigtigste år i et barns liv, vi taler om her. I en række projekter under overskriften Aktiv medborgerskab er boligsociale medarbejdere og lokale biblioteker gået sammen med beboerne i almindelige boliger om at etablere klubber for familier. Og hensigten er jo at styrke beboernes fællesskab og kendskab til hinanden og til de lokale demokratiske processer i en boligforening. På den måde kan beboerne sammen skabe gode forhold for børnene og de unge i området. Og så vil jeg godt her også sætte et lille afsnit ind omkring Danmark Læser, hvor jeg har været rundt i de 12 modelkommuner, men jeg har også været i mange andre kommuner og stødt på biblioteker i andre sammenhæng. Og jeg er bare dybt imponeret af den indsats, bibliotekerne har gjort i hele den kampagne. Jeg vil våge at påstå, at vores lokalsamfund faktisk er blevet forandret af det her projekt. Jeg ser bibliotekarerne i virksomhederne JBS, Plast og Indkøbing, Dennis Crown, Sønderborg, og samarbejde med arbejdsgiver, medarbejdere, få sat en helt anden dagsorden i den virksomhed, eller de virksomheder, og få skabt en åbenhed omkring det at læse. Og det er jo faktisk en stor gave at sidde over for nogle medarbejdere og spise frokost på Dennis Crown i Sønderborg. Og så sidder den arbejder, sidder lige over for mig og siger så til mig, højt, så alle kan høre det. Jeg har jo fortalt, at jeg er ordblind. Og det er forandret mit liv. Nu får jeg jo lydbøger. Nu kan jeg faktisk også hjælpe mine børn bedre, end jeg kan eller kunne før. Jeg ved selv, fordi jeg selv har haft en snært af ordblindhed, hvor svært det er at sige den slags ting. Og det er det, der, når det kan ske, så er det fordi, det sker i et rum, i et fællesskab, hvor der er tillid imellem de forskellige parter, der er. Derfor, jeg har mange af den slags eksempler, hvor jeg gerne vil sige, at den måde, det er håndteret på bibliotekarerne, er forbilledlig for rigtig mange andre aktører i vores samfund. Åbenhed, gå på mod og accept af, at der er altså folk, der ikke kommer på biblioteket, men vi går så ud til dem. I Hillerød Øst er der en boligblok med 850 lejligheder i, som almennyttig boligbyggeri i et dejligt grønt område. Der er biblioteket hyret unge studerende, som kører ud med en ladcykel onsdag fra 16 til 20 og besøger alle lejlighederne i den bebyggelse. Og hver eneste sted, de ringer på, og der er mange forskellige etniciteter, danske, palæstinensiske, arabiske og alle mulige andre, og de bliver modtaget med kram
at lukke ind, og stor glæde, og alle er utrolig glade over for at besøge biblioteket. Det er jo en solstrålende historie, der ved noget, og jeg var ude at besøge dem, og det er en fornøjelse at høre en far, som har diagnosen ADHD, og som sad hele sin barndom og lavede Lego med høretelefoner på, og hans 10-årige dreng, fortælle, at nu har han faktisk på lydbog læst den her med mænd, der hedder kvinder, eller kvinder, der hedder Stig Larssons bog. Ikke? Og så siger han, og nu kan jeg faktisk, når jeg går ned på græsset, kan jeg snakke med de andre om den. Det er jo fantastisk. Så derfor kan I ikke vide nok, hvor glad jeg er over den indsats, I har gjort, og hvordan jeg håber, det smitter af på hele biblioteksvæsenet i Danmark. Og derfor er det jo fuldstændig berettiget, selvom det kom som en idé, jeg nær sagt fra himlen på Mors, at lave en formidlingspris. Fordi det er rigtig vigtigt at sætte fokus på den formidling, som bibliotekernes opgave jo også er. Hver generation skaber sin egen demokratiske dannelse. Og derfor har jeg med glæde bemærket også det store midtjyske demokratiinitiativ for unge, som Herning Bibliotekerne står i spidsen for. Planen er at udvikle og afholde mindst 200 demokratifremmende aktiviteter, og halvdelen skal være planlagt af de unge. Og de unge vil gerne selv og kan godt selv tage ansvar. Og det er noget af det, som jeg har oplevet rigtig intens de sidste halvanden års tid, fordi vi arbejder netop omkring med de unge og kulturområdet i ministeriet. Og jeg er bare rigtig, rigtig optimistisk for vores fremtid. For de unge, de har ben i næsen, og de vil en hel masse på kryds og tværs af deres steder, hvor de kommer fra i landet. De kommer fra Nakskov til Skagen, fra Thy og Ringkøbing til København osv. Projektet i Herning er bygget op omkring en demokratistafet, som når i alt 18 biblioteker. Og stafetten ender på den ungdomsdemokratiske festival i 2016, der afholdes af bibliotekerne i Region Midtjylland. Og der er allerede udviklet rigtig mange idéer til aktiviteterne. Og det er de samme erfaring, jeg gør, når jeg får fat i, eller når jeg tilbyder de unge forskellige aktiviteter. De tager virkelig fra. Og så siger jeg en titel, der er lidt besværlig, eller fordi den står i citationstegn, så det er en samlet titel, det er tre ord. Nørder med mission. Det er sådan set ret godt provokerende udtryk. Skaber biblioteket rammerne for unge, der mødes og lærer om retorik og formidling. Derefter danner de en fælles mission om, at de sætter sig, som de sætter sig for at udføre. Den amerikanske præsident Franklin D. Roosevelt sagde, at han havde en urokkelig overbevisning om, at demokratiet aldrig vil kunne undermineres, hvis vi vedligeholder vores biblioteksressourcer og evnen til at bruge dem. Jeg synes, at det midtjyske demokratiprojekt passer smukt ind i den tankegang. Og med biblioteks gratis adgang til information kan enhver bruge biblioteket som kilde til et kvalificeret svar på konkrete spørgsmål, men også som inspiration til at søge efter mening i tilværelsen. Bibliotekets tilbud om uformel læring er derfor også et af jeres største aktiver. I kan tage en stor del af æren for, at rigtig mange voksne IT-kompetencer og samtidig for deres IT-kompetencer, og samtidig arbejder ihærdigt på at give børnene digital dannelse, så de lærer at begå sig socialt og etisk i den virtuelle verden. Og jeg skal sige, at både i medieforliget og i filmforliget har de 8 partier, der er med i de aftaler, jo påpeget for vigtigheden af, at vi faktisk får skabt basis for, at medierådet for børn og unge også kan forholde sig til problemer, der følger med den digitale verden. Og dermed skal vi formentlig ændre lovgrundlaget for medierådet, sådan at de også får som sagsområde at skabe grundlag for, at vi kan lære børn og unge, hvordan de færdes trygt på i de digitale medier. Så der kommer mere fra den kant omkring de her spørgsmål, som er meget centrale. At give mennesker inspiration til læsning er lyst, om det så er i fysisk eller digital form, er jo en af bibliotekernes hovedopgaver. Det er sådan, at når man livet igennem udvikler sig som menneske, så er der rigtig meget at hente på bibliotekerne. Også i skønlitteraturen, og måske ikke mindst i skønlitteraturen. Og mange har lyst til at dele de læseoplevelser, som de har. Det ved I alt om. Det er jo et af jeres succesparametre, som i virkeligheden er en fortælling, som I skulle komme rigtig mange gange med, når jeg har mulighed for det, at der er omkring 90.000 læseklubber i Danmark. Det er ufatteligt stort.
i et lille land, og de er spredt helt smukt hen over landet. Og det er jo bibliotekernes store fortjeneste, at det er initieret. Så selvom vi i stigende grad definerer os som individer, som enkeltpersoner, så oplever vi også, at der er rigtig, rigtig meget at hente i fællesskabet, som vi dybest set ikke kan undvære. Og nu skal vi så ud og dele bøger ud den 23. april. Og jeg synes, det er en fornøjelse at kunne klappe forlagene på skuldrene og sige tusind tak for jeres bidrag med 100.000 bøger. Og så klapper vi hinanden på skuldrene og siger, tænk, at der er 6.000 frivillige, der har meldt sig, fordi de med glæde vil gå ud og dele bøger ud til andre mennesker. Så vi ses derude. Og modelprogram for folkebiblioteker og bibliotekernes mange forskellige initiativer til formidling vidner også om, at elektroniske tilbud går hånd i hånd med initiativer, der er knyttet til det fysiske bibliotek. Det påskynder jeg selvfølgelig dybt, som I nok kan regne ud med det indlæg, jeg har sagt indtil nu. Og jeg vil gerne også skabe opmærksomhed omkring det med en formidlingspris, som bliver uddelt ret snart. Og vi har valgt, at det skal uddeles på det bibliotek, som har vundet formidlingsprisen, og derfor vil jeg ikke sige, hvor det er, jeg skal hen på en given dato, men I får det at vide. Bibliotekerne har mulighed for at indstille sig selv til prisen, og der er 19 biblioteker, der har taget udfordringer op, og det synes jeg er rigtig flot. Og så slutter jeg med at sige, at Kulturstyrelsen sætter om kort tid gang i en debat om fremtidens bibliotek på 3 konferencer. Og husk nu, at der skal blive med at være bøger på det bibliotek. Den første kommer allerede den 28. april, og de fleste anbefalingerne fra rapporten fra 2010, Folkebibliotekerne i Videnssamfundet, er ført ud i livet, og det er tid til, at alle parter i fællesskab finder nye pejlemærker. Så jeg er glad for, at Bibliotekschefforeningen og Danmarks Biblioteksforening nu sammen med Kulturstyrelsen går aktivt ind i processen med at finde nye pejlemærker. Det kan blive rigtig, rigtig spændende, og jeg skal nok blande mig. Tak for det, og tak for ordet. Marianne kan godt blive her 10 minutter mere. Det er jo herligt. Lige kort. Du har så mange ting, du vil fortælle os. Det er jo virkeligheden derfor, vi elsker, at du er her og giver os nogle billeder, som du selv sagde på, hvad bibliotekerne er. Biblioteker forandrer liv. Det har været overskriften på det her. Og det er meget af det, du fortæller. Og du fortæller en god historie om fællesskaber. Og du fortæller os også, og det synes jeg er fint, at løfte en pegefinger over, omkring, at alt er ikke kvantitet. Alt er ikke det rationelle sprog. Det ved vi også godt. Og derfor havde vi i morges Dennis Christensen inde og fortælle den historie om, hvad læselyst i virkeligheden kan føre til. Så vi fortæller også historien samtidig med, at vi bruger det rationelle sprog. Men godt at minde hinanden om det. Der er, som sagt, tid til et par spørgsmål, og der vil være folk, der går rundt med mikrofoner. Hvem vil I lægge for? Jeg hedder Liselotte Hillestrøm, og jeg kommer fra Kommunernes Skolebiblioteksforening. Og jeg vil gerne kvittere den anden vej, Marianne, og sige, at det er rigtig godt, du kommer ud i forhold til Danmark Læser og læselysten. Der vil jeg sige, at jeg har en hilsen med til dig, for det betyder noget, når du kommer ud og giver dig tid til også at være sammen med de unge mennesker. Jeg snakkede med en ung gut nede fra Fredericia, og nu omformulerer det, han sagde, ja, selve ministeren kom, og jeg var ved at tisse i bukserne af skræk. Men hun havde jo tid til at høre på det, vi havde, og hun kvitterede også med og sagde, at det var rigtig godt, det vi lavede. Så det betyder rigtig meget, og jeg er rigtig glad for, at du har fokus på det her område, fordi det er i særdeleshed vigtighed. Men det var mere en kvittering i forhold til, at du skal vide, det nytter. Ja, jeg vil godt lige fortælle en lille historie. Tak for det. Det er unge mennesker, som er faldet ud af de uddannelser, eller hvad nu hedder, altså ikke går på uddannelse mere, som er lidt i klemme og ikke rigtig ved, hvad de skal, som bliver samlet op på en handelsskole,
som blev lavet et specielt forløb for dem. De havde så haft en forfatter til at komme og sætte dem i gang med at formulere sig skriftligt omkring nogle oplevelser, som de selv har haft at få gjort til fiktion. Og de præsenterede så 4-5 stykker af dem, og de var bevægende, og jeg får hæftet med hjem. Og så læser jeg det på vej hjem i ministerbilen, og så må man bare sige, at jeg var dybt berørt og imponeret af, at de var i stand til at skrive så inciterende på relativt kort plads, for det var korte tekster, som virkelig gav noget af dem selv, på en måde, som man også havde lyst til at læse det. Det er klart, der var en forfatter i år, men han har ikke kunnet styre alle de unge mennesker selv, så de har jo lært noget. Og det er et rigtig, rigtig godt udtryk for, at det, der giver dem en håndsrækning, det er, at de oplever det her. De pludselig oplever, at de kan løfte sig og gøre noget, som de ikke selv havde troet, de kunne. Og som andre mennesker er optaget af og beundrer og roser dem for. Ægte. Det kan jo ikke betales i guld. Det kan ikke betales med penge. Det er noget, som vil skifte deres tilværelse, vil ændre sig på grund af det. Og det er jo sådan nogle eksempler, jeg har. Jeg ved ikke, hvor mange af. Og det er derfor, jeg siger, gå ud og fortæl de historier, nær sagt, ligesom Jesus gjorde. Ja. Vores disciple her. Jamen altså, tag det alvorligt. Det er alle de historier, I fortæller dem ved middagsbordet til selskab og alle mulige steder. Jo mere I får spredt det, jo flere vil forstå, hvor vigtigt det, der ikke kan tælles og måles, betyder for vores samfund. Og det har vi brug for. Jeg skal nok svare kort næste gang. Har vi flere spørgsmål? Så vil jeg slutte af med at sige, at vi kan... Undskyld. Det var bare fordi, så ville jeg runde af. At sige, at, at der sker rigtig meget i vores kulturliv i de her år og måneder. Jeg har haft... Det er bare for at give en situationsrapport om, hvordan det danske samfund faktisk er ved at skifte på en eller anden måde. Jeg har haft dialogforum med scenekunstnere, som kommer fra forskellige typer af teater, så alle er repræsenteret. Først et kæmpestort møde med 135, så 4 dialogmøder med 23. Jeg siger bare, at det giver nogle kæmpe, fantastiske eksempler på, at for i mands minde kan scenekunstnere åbenbart ikke huske, at de før har talt sammen på tværs af deres teaterverden. Det gør de nu. Og nu har de bedt om at få lov at holde et dialogmøde, uden ministeren er til stede, i den store mødesal i Kulturministeriet, fordi nu har de noget, de vil lave selv. Jeg siger bare, musikkens verden er på samme måde. Vi er ved at lave en evaluering og en fornyelse af musikhandlingsplanen. Også med dialoger. Og man er på vej på tværs af alle de her ting og søge sammen og gøre nogle ting selv. Det her, det er det danske civilsamfund, der ved at reetablere sig og begynder at tage sig selv alvorligt sammen med andre og løfte nogle opgaver uden at vende på Christiansborg. Det er virkelig dejligt. Det kan I glæde jer over. Tak for ordet. Skal vi give Marianne en kæmpe hånd? Tak. Tak.